Så længe jeg står og skærer med den her, ser ikke jeg flammen. Dermed har ikke jeg lyst til at bruge og stå med de på mig. Men i det øjeblik jeg ligger på trange passer, så går jeg ud og står og ser rett i flammen. Da får jeg ikke ha de på seg. Ja, ja. Så det her, hvis du prøver, så har du...